betyder meget for os, at der er en hundepark, fordi at det gør meget for, at de kan komme ud og rende lidt. Ja, også kan snakke med de andre hunde, som også er i hundepark, at man ligesom har en, hvad kan man sige, en uskreven aftale om, at det er i orden, de render hen til hinanden. Det er virkelig dejligt. Altså, når vi passer hund, så besøger er vi her hver dag, tror jeg. Nogle gange, flere gange om dagen. Ja. Altså, det betyder meget, at vi kan sætte ham fri, og vi kan få lov til at bare at gå med ham. Og så kan han selv rende rundt og snuse lidt, fordi det giver en eller anden frihed, og det her med, at han kan få lov at følge sine instinkter lidt mere, tror jeg. At det ikke skal være, nu går vi lige på en sti eller en vej, hvor der måske heller ikke er super mange sådan, spændende ting at snuse til. Og det er også bare så roligt herude, altså det bliver sgu ikke forstyrret, at de render rundt herude.